Hvad så YouTube? Vi spiller igen på vores nye Minecraft-server, også Christian? Ja, se. Ja. Godt, lad os gå herud. Lad os skille. Oh shit, nej. Vi er mega low på mad. Ja. Kom, vi går herop, og så ser vi om... Ja, Christian, vi skal nej, lige skaffe en bue egentlig. Nej, vi skal skaffe en fiskestang, selvfølgelig. Nå ja, lad os gøre det. Og skal vi... Vi har kun én tråd. Vi skal ud og drikke vederkopper. Ja, der er en skelet her, Christian. Jamen, det giver ikke tråd. Det er lige meget. Vi skal have nakket det. Men vi skal også have nakket. Ja, jeg fik noget. En pil. Hvor må nederkopperne er? Hvor hvad er? Hvor edderkopperne er. Det ved jeg ikke. Men vi går bare ud og finder mad. Begge to. Ja, det gør vi. Husk vejen tilbage. Ja, ja. Jeg kunne altid begå selvmord. Det kan man jo ikke også, Christian. Hvad? Man kan jo altid begå selvmord. Ja, jeg gider ikke miste den her jernøkse. Har du lavet en jernøkse, Christian? Ja. Oh my god, det skal jeg også. Hvis vi har nok jern. Nå ja, det har vi. Vi har over 20. Jeg fandt en kylling, Christian. To kyllinger. Jeg har ikke fundet noget endnu. Tre kyllinger. Jeg løber op til en skov nu. Okay. Måske er der egentlig også noget heroppe. Ja, en til kylling. Vi har fire kyllinger. Fuck, godt. Og fire. Skal vi egentlig bruge fire til at lave sådan en? Fem. En til kylling. En til kylling. Det er kyllingen, der er. Det er med mig. Nu ringer Tobias til mig. Vi er godt enige, at vi har lavet en server. Ja, jeg har fortalt om det. Skal jeg invitere ham? Nej. Skal vi ikke give ham et hurtigt interview nu? Jo. Skal vi det her væk? Og en kris. Han tager den ikke. Du er synd. Ej, må jeg være med på Minecraft? Nej. Hvorfor? Fordi du ikke betaler for den. Hvorfor må jeg ikke gå ind med Minecraft? Det var bare sådan helt normalt egentlig. Jeg behøver ikke bruge mere end. Det må du ikke. Vi laver YouTube. Nå. Så prøv lige at gå ud og samtale igen. Tak. Christian? Ja? Hvad skete der lige for det der? Hvad? Du gik bare væk. Hvad? Jeg kunne ikke høre, eller hvad? Jeg sagde, at du gik bare væk. Nå, nej, det er bare lige... Men Christian, skal vi komme ind? Jeg har mega mange kyllinger, det er godt. Ja. Det der var lige lidt akavet, det der. Hvad for noget? At vi ikke gad at spille Minecraft med ham. Ja, okay. Nej, det er lige meget det, man klarer. Jeg har mange spil days med ham, så sådan er det. Christian, skal vi ikke gå hen til vores hus nu? Jo, jeg er på vej tilbage. Jeg har 17 kyllinger og 2 krisekød. Okay. 17? Ja. Fuck, det fandt meget. Jeg fandt kun 3 kyllinger, og så fandt jeg 2 får. Og så fandt jeg 5 græskere. Nice. Jeg lige her, Christian, bag dig. Tillykke. Hvor er det dejligt at være hjemme igen. Ja, seriøst. Christian, vi starter med at tage kyllingen ind. Og der er... Jeg er også 16-4, Christian. 16-4. Skal vi ikke bruge det til noget, egentlig? 16-4? Jeg laver lige en jernhakke også. Ja, vi skal lave en bue af det her 16-4. Skal vi ikke? Jeg er også 15-4. Nice. Hvorfor bygger du sådan en, Christian? Det var et uheld. Christian, hvad skal vi? Jeg skal i hvert fald have noget mad.
Okay. Christian, du skal ikke tale med mine. 17 af dem er mine. Ej, for ikke, så kommer jeg til at dø. Har du allerede taget nogen? Du jeg har taget 3. Du har taget 3, Christian. Ja. Nu må du ikke tage mere. Jeg bare. Hvad? Så stjæler jeg bare. Ej, jeg skal ned i grotten nu. Igen. Okay. Efter vi lukker alle de der skeletter ned, for jeg kunne måske godt bruge noget backup. Okay, jeg kommer nu. Jeg kommer nu, jeg har nemlig fået fuld mad nu. Jeg kommer. Ja. Ja. Jeg har brugt lidt lynmakro, så vi skal lige... Lynmakro? Hvordan bruger du egentlig Minecraft? Holder lynmakro-knappen inden. Det vil jeg prøve. Kommer jeg til at lægge? Måske. Så skal jeg ikke. Min mus kører bare hurtigt, når jeg gør det. Det går hurtigere end normalt. Nå, Okay, Christian, vi skal finde den. Skelanderne er helt væk, det er mega spooky. Okay, kom, det var hernede, der vil svære ned. Ja, Christian, vi skal ned og mine nu. Ja. Man ved, hvor de der skeletter er. Frederik! Shit. Stop, du skal tage din sikkerhedsmaske på, før vi går videre. Ja. Oh, fuck, Christian. Nej, Christian. Sådan der. Det er sådan, man gør det. Og det er sikkerhedsmasken, jeg kun til eksplosioner. Bare rolig. Og der er noget jern herhenne. Ja, det er også jern her. Og vi overgår det bare. Ja. Har du måske brug for nogle lys? Ja, det har jeg faktisk. Der er en creeper og en zombie her. Det betyder ikke, at jeg har brug for lys, men det betyder, at jeg har brug for backup. Hjælp, Christian. Jeg lægger. Ja, altså, jeg er så travlt med at hugge jern. Og så vil du bare ikke hjælpe. Jeg får noget masse kul. Får noget endnu mere jern. Vi skal fandme have noget jernudstyr også. Eller noget, ikke jernudstyr. Det har Christian, vi skal til at komme op i vores hus. Vi skal til at slutte. Okay. Vi skal lige hugge det her jern. Ja. Og jeg er på vej op nu. Kan du lige vente? Jeg ved ikke, hvor huset var. Christian. Hvor er kom? Kom. Hvor er du henne? Og der. Jeg løber forbi dig. Den her vej. Ja, jeg kommer. Det er sgu da der, jeg minede. Det er ikke her. Nå, så er det bare til venstre her. Ja. Her eller hvad? Og det er sgu da ikke dernede. Det er sgu ikke her. Åh, det er der, deroppe. Ja, ja, altså GPS'en gik lige ud af strøm, ikke jo? Vores gamle mobil, eller hvad fuck det nu var? Der er fjernbetjening. Vi skulle herop, skulle vi ikke have. Nej, Frank, det var den her vej. Vi skal skynde os og komme op vores seng. Jeg elsker at jobbe, ja. Hvor fanden... Hvad spiser du nu? Jordbær. Det lyder godt nok ikke som. Christian, skynd dig i sengen. Ja. Godnat, YouTube. Godnat, YouTube.